Jeg fik en kop kaffe med min kone i lørdags. Så lige pludselig siger hun, den er lidt stærk. Så siger jeg, jeg har gjort det altid, gør jeg. Jeg laver 6 kopper, så har jeg putt 6 teskefulde lige plus en enkelt til kanden. Så siger hun, den er også altid været stærk. Vi har været sammen i 16 år. Jeg kunne sige, hvorfor fanden har du ikke sagt noget? Så siger hun, åh, det orker jeg ikke lige. Jamen, så er fandme også selvforskyldt. Så tænker jeg, nu Pandoras æske åben, nu vil jeg fandme også noget indevendt. Nu ser jeg også lige noget lynhurtigt, så kunne jeg ikke lige komme på noget, men så... Så gik der ikke så langt, inden jeg fik sagt, ved du hvad, skat? Jeg synes faktisk, du putter lige rigeligt sende, om ikke er toppesalaten. Så blev hun helt stiv i blikket og sagde, nå, nu bliver jeg personlig. Men jeg er glad for, at vi fik taget den snak. Altså, jeg tror ikke, det er alle par, der kommer igennem den slags. Jeg tror, vi er stærkere på den anden side, kan jeg mærke. Jamen, jeg kan gå helt i stå. Det kan lige så godt være, at jeg siger. Altså, senere samme dag, der spiste jeg en pose chips. Som det eneste. Jeg gjorde ikke andet. En pose chips kan sgu da ikke være hovedaktiviteten. Den følger altid med noget andet, for helvede. Jeg satte mig med mit spisebord på en spisestol. Bare sad og kiggede ind i posen, mens jeg tykker, og sad og tænkte på, hvad for en jeg skulle tage næste gang. Min mest ufokuserede tanke, det var, jeg skulle lave dip. Jeg kom først til mig selv, dengang jeg hørte lyden af min datter, der skvattede ude på badeværelset. Jeg tænkte, det må jeg hellere lige tage mig af. Hun er halvanden, hun kan ikke klare sig selv. Jamen, jeg burde ikke have hende, det kan jeg lige så godt være ærlig at sige. Det er ikke forsvarligt. Jeg kan ikke lave mad og så se efter hende samtidig. Jeg kan ikke skrælle en kartoffel og så holde øje med det bitte menneske. Det kan jeg ikke. Altså, jeg er så fordybet i kartoffelprocessen. Jeg er helt fuldstændig i den der proces der. Og så her den anden dag, der er jeg åbenbart fået fat i en lidt stor kartoffel. Hun har fri længe, lad os bare sige på den måde. Da jeg kigger over på hende, så har hun en opvasketaps i munden. Sådan 3-1, og jeg kunne bare sige sådan en lille rød bold, der stikker ud mellem mæberen på hende. Så over for flå den ud. Den har været der længe, det kan jeg godt sige. Det var helt opløst. Jeg skal bare til. Det kommer til at skumme, når hun tisser. Det er jeg sikker på. Og så gik jeg i gang med at skrælle kartofler igen. Så tænkte jeg, det er nok, det er fint nok det her. Så kom jeg til at tænke på, hvordan fanden ved jeg, om det var den første? Ved du hvad så, jeg gjorde? Jeg kiggede i posen med opvasketaps. Som om jeg vidste, hvor mange der var der i forvejen. Til min store bekymring, så var han tom.